12. Spis slik. Det er flight simulator. Lad os spise to sidste smørbrød. Jeg vil være træt. Spis det sidste, de der. Jeg skulle købe der de andre. Nu skal jeg nyse os. Syg hele vinteren. Det er også, hvad jeg skulle købe. De slagte om 35 kroner. 5 kroner skulle købe. De skal have 2-3 mere. Skulle købe dem. Så der er kun sådan en halv skive. Det er ikke særlig meget. Så er jeg ikke engang klar, det hedder sådan noget. Det er simpelthen nok, de ligger nok et andet. Jeg har ikke set dem, hvor de ligger. De ligger nok op hos slagteren. Så jeg går to gange, fordi jeg er helt med sådan en skjoldbrug. Nej, jeg er ikke skjoldbrug, jeg vil være træt. Flere, men var så billig. Gør vi så en anden gang. Jeg fik så på 100 kroner smørbrød, så 15 kroner af det.